Goddag! Så er vi nået til det sidste stop, eller sidste for mig i hvert fald. Det kan godt være det første fjerde, det kan også være det andet, tredje. Eller måske har jeg ramt rigtigt her, og så er det fjerde. Bag mig kan I se 2 flodheste, der er i gang med at kysse. Og det er noget flodhester, de elsker at gøre. De elsker at kysse hinanden, fordi de er så glade for at vise kærlighed, og de er meget søde over for hinanden, og det er helt vildt rart. Det er sådan noget, man bare lige skal hen og kramme. Det kommer vi tilbage på, men det er det ikke. Men vi er selvfølgelig i gang med floderne i Afrika. Afrika har rigtig mange floder, og den største af dem, det er den, man kalder Nilen. Den går simpelthen helt op fra, eller den starter ned midt i Afrika og går opad nordpå. Det virker bare, når man snakker vand, men altså, det er ligesom, den flyder nordpå selve søen. Op i Middelhavet faktisk. Og i de her floder her, der lever jo selvfølgelig masser af fisk og så videre. Mange af de dyr, der ikke kan leve på land, de lever ligesom i vandet. Og den største fisk, vi har i Afrika, eller en af de største, jeg er ikke sikker på, om det er den største, men i hvert fald en af de største, den man kalder en sirfisk. Det er simpelthen den her kæmpe, der kan blive sådan, altså, længere end mig i hvert fald, og med kæmpe tænder, som igen, sirfisk. Men masser af andre fisketyper, små fisk, store fisk, maller og sådan noget. Vi vil ikke gå så meget ind i sådan de enkelte fisketyper, men mere de her store pattedyr, som lever af, eller store dyr, der lever i, omkring floderne og så videre. Og der er flodhesterne. Og som sagt før, så ikke fordi de er så søde og rare. Det er sådan flodheste, det er faktisk et af de farligste dyr overhovedet i Afrika, og det er et af de dyr i verden, der slår allerflest mennesker ihjel om året. Og det gør det, fordi de er meget aggressive. Og det er på grund af, at de vil ikke have folk, de kommer hjem til. Det er sådan, de ser deres små søer som deres hjem. Og hvis der er en, der kommer ind på deres hjem, så skal de satme nok sørge for at få jaget dem ud igen. Så det er altså, det er nogle farmænd og nogle mødre, der bliver ganske vrede, når der kommer nogen ind her. Og det kan I også se et billede af der foran jer, hvor der er en krokodille, der har kommet til at komme ind på en flodhest territorium. Den har det ikke særlig godt mere, må vi jo så indrømme. Når der er det, så som jeg nævnte, så lever der selvfølgelig også krokodiller, og det er nogle store, nogle af det farlige krokodiller. Krokodiller, de anerkender sig ved, at de ligesom kan hops, og så er færdige. De har meget stærkt gab, og kan tage en masse ting. Ellers så har vi jo som sagt også flamingoer, og der er mange fugle, der ligesom lever af fiskene i vandet. Derfor er vandet, floderne, lige så det centrale punkt for alt liv, og det vigtigste overhovedet, vi har. Tak.